Hvad laver du? Mig? Jeg holder ferie. Og det gør de andre fra Røgvenderrapporten også. Men hvis I kommer til at savne os for meget, kan I jo altid bare gå ind på vores kanal og se eller gense nogle af vores gamle videoer. Og bare rolig. Der er en masse spændende i vente til efter sommerferien. Vi har bare brug for en lille pause til lige at få de sidste ting på plads, så I derude kan få en masse fede videoer at se. Vi er tilbage en gang i august. Og indtil da, der må I bare have en super dejlig ferie, til vi ses igen. Hej!